Ved du, hvad det er? Det er et M. Men ved du, hvad M'et i virkeligheden er? M'et er logoet for BMW's M-division. Står for motorsport. Og i dag, den 24. maj, når vi ser ikke i dag, men i dag, når den her video kommer ud, så er det den 24. maj. Og så er det lige præcis 50 år siden, at BMW grundlagde deres M-division. Så er du interesseret og nysgerrig på, hvordan M opstod, hvad der er sket i de år, der er gået, og hvad M's fremtid er, særligt når det handler om elbiler, så skal du lige se den her jubilæumsvideo, hvor jeg her fra Comosøen i Italien fejrer M's 50 års fødselsdag. Det hele startede faktisk i 71 med, at de her 3,0 CSL modeller, de fik pryl af nogle Ford Cabris, og det kunne BMW altså ikke rigtig leve med. Så den daværende chef, Bob Lutz, han tog fat i chefen for Ford Motorsport og ringede og spurgte, om han havde lyst til at komme til München og tage en sludder med ham. Fordi Joachim, han tog til München, tog en sludder med Bob Lutz og BMW og spurgte dem, hvad deres ambition egentlig var. Og deres ambition var at lave en BMW motorsportsafdeling, som kunne bide skære med Ford. Fordi BMW konkurrerede med en masse individuelle hold, der konkurrerede mod hinanden. Og det gjorde, at man havde ikke den samme store, overordnet, koordineret indsats inden for motorsport, som man havde hos Ford. Så derfor havde man brug for det. Og så sagde Joachim, det skulle han gerne gøre, men han skulle være sikker på, at han fik lov til at gøre det som et selvstændigt firma. Altså ikke et eller andet underselskab inde i BMW, men han skulle have fuld frihed til at gøre det, han havde gjort hos Ford. Det fik han lov til at tage tilbage til Ford. Det var i januar 72, og sagde, det vil jeg gerne. Så sagde Ford-chef, det kan du også godt, men du skal køre kontrakten færdig. Den udløb 1. maj. Så den 24. maj 1972 grundlagde man M. Og startede med, at de her biler skulle gøres konkurrencedygtige. Allerede i 1973 begyndte sejren at klikke ind, og det blev en klassesejr på Le Mans. Og det var ligesom fundamentet for alt det, vi ser her. Alle de her herlige, herlige M-modeller. Men det er modellen, der står herop, som måske er den bil, der virkelig bragte BMW's M-division til fame and fortune. Det her, det er M1, og det var en ren M-model. Altså ikke en gadebil, der er blevet modificeret. Den her blev bygget, fordi BMW besluttede sig for, at de skulle have en bil på aller øverste hylde. Og man endte med at entrere med italienske Giorgio Giugiaro, ham der også har lavet Golf 1, Lancia Delta, Fiat Panda, masse firkantede kantebiler. Og projektet skulle laves sammen med Lamborghini, der skulle bygge de 400 biler, der skulle til at lave en homologeringsbil til motorsport. Som alt muligt andet i Italien, så gik der lidt lys og lagkage i projektet. Så Lamborghini trak sig i sidste øjeblik, og det blev Italdesign, Giugiaros egen virksomhed, der skulle endte med at producere bilerne. Jeg har desværre ikke prøvet at køre den, men jeg snakkede med en svensk kollega i går, der kørte en tur i den. Og han var undervældet over, hvor flad en køreoplevelse det virkelig var, men designet er helt fantastisk. Og så er det også bare meget italiensk, ikke? Sådan noget som det her bagpå. Altså, hvem der er, der har godkendt to BMW-logoer, det har man aldrig gjort i Tyskland. Men visuelt er den her bil helt og aldeles fantastisk. Den blev vist i slutningen af 70'erne, og var vel en af de biler, der var med til at bringe BMW op fra at være sådan lidt et revisorbilproducentfirma til at være den producent af SUV-biler, er et stærkt ord at bruge, men et bilmærke helt op på øverste hylde og en regulær konkurrent til et bilmærke som for eksempel Mercedes. M1'eren spiller en stor rolle i BMW's historie, og det er også en potent bil, I kan se performance-tallene hernede. Men ja, designet er altså mere end selve køreoplevelsen. Den store oplevelse ved M1. Efter M1 gik det over stok og sten, og her forrest i parket holder der en serie af de mest ikoniske M-modeller. Det første år lavede man et par hundrede modeller, og i dag producerer BMW's M-division, hvor der solgt. Sidste år blev solgt 163.000 BMW'er med M-skilt på. Så det er altså gået hen og blevet en gigantisk succes. Og seneste skud på stammen er den her. Den helt nye M4 CSL. CSL står for
hvad hedder det, competition, altså motorsport og letvægt, konkurrence, sport og, og letvægt. Og de har barberet 100 kilo af den. 550 hestekræfter fra en turbo rækkemotor. Den er 100 kilo lettere end den almindelige M4. Der er ikke noget bagsæde. Der er, hvad hedder det, hjelmskab i stedet for. Den har keramiske bremser. Den er et studie i performance. Men spørgsmålet er jo fremtiden, fordi det er da fint nok, at de laver endnu en hæsblæsende potent, performancebil. Men hvad skal der egentlig blive af BMW's M-division, nu hvor elektrificeringen kommer? For der har ikke været en elektrificeret M-model endnu. Det kommer der til efteråret. Den hedder XM. Og jeg var inde og se den i går i Closed Room, og der er nogle billeder her. De har allerede vist nogle billeder af den, og det er en plug-in hybrid. Jeg er lidt sundt, skeptisk og bekymret, fordi kan en plug-in hybrid, en SUV, gøre og blive det samme som de her herlige? Altså se, det er sedaner alle sammen. Det er biler med lavt tyngde på. Hurtige performancebiler. Så skal vi have sådan 700 hestekræfters kæmpe lokum, der skal løfte arven efter den bil her. Kan det være rigtigt? Er det det, M skal blive til? Ja, åbenbart. Og som chefen, den nuværende chef for M, siger, så har M altid handlet om at bygge bro mellem motorsport og gadebilerne. Og derfor så er de heller ikke på vej i Formel 1. Han blev spurgt, jeg har lige været til den interview, men han blev spurgt, kunne BMW's forestille sig at være på vej i Formel 1? Han sagde nej, overhovedet ikke, for der er simpelthen for langt fra Formel 1 til gadebiler. Så det kommer ikke til at ske. Men de vil gerne bygge biler, hvor broen er der, og den der XM har en plug-in hybrid drivlinje V8 over 700 hestekræfter, og BMW er jo på vej ind i Le Mans. De har en LMPH racer på vej, og den vil dele drivlinje med XM'eren, så der vil stadig være en bro mellem gadebilerne og racerbilerne, og det er det, der ligesom er essensen af BMW M. Man kan så sige, okay, men det er en kæmpe SUV. Ja, men det er så også noget at gøre med, som han også sagde, var, at vores biler skal også sælge, og lige nu er det bare de store SUV'er, der er salg i. Og vi kan også se herover rundt om hjørnet, for M er jo andet end bare dem, der er rene M. Der er også de her M Performance modeller. Og her rundt om hjørnet holder der en M Performance model. Det her, BMW iX M60. Det er en BMW Performance model, men det er også en elbil, og det er også et kæmpe lokum. Og man kan sige, så er vi tilbage til det lige før. En ting er plug-in hybrider, 700 hestekræfter, ja, men hvordan skal det gå ind i den rene elektriske tid? Fordi den der bil er jo ikke, den har jo intet til fælles med alle de biler, der holder hernede. Der er jo den der bil, der kan skifte farve. Jeg ved ikke. Flot BMW har lavet en lak, der kan skifte farve. Hvem er der skal købe det, og hvorfor det er fedt, det har jeg lidt svært at forstå. Det er et lille sidespor. Nej, min pointe er, at den elbilsklods derovre skal altså løfte arven fra dem her. Altså prøv lige at se. Alle de her biler har jeg lyst til at tage med hjem. M3. M3. M5. M2 herovre. Min all-time favorite. Også M2 Competitions. MT Cabriolet, det er ikke en full-on. Der blev svært aldrig lavet en M-udgave af 850-serien, men giv de havde. Der var en på tegnebrættet, der blev altid noget her. Altså alle de her biler, hvordan skal man lave elbiler? Men det som chefen for MC siger, er, at der har altid været bekymringer omkring de kommende modeller, om nu de kunne leve op til det, det var. Den første M3 fra 80'erne, den havde en 4-cylinder motor, og folk var sådan, er det ikke lidt spat til en M-performance-bil med kun 4-cylinder? Så lavede man en udgave med en 600 motor, så sagde kritikerne, er det ikke lidt risikabelt? Kan det ikke blive noget næsetungt med sådan en stor motor ude foran? Blev den så ikke dårlig? Kørte den så ikke dårlig? Da folk kørte dem, var de vildt begejstrede. Wow, det blev ikke dårligere, den kørte rigtig fantastisk. Så har man brug for mere power, så lagde man en V8 motor i M3. Folk igen, er den ikke alt for tung? Kan det nu også lade sig gøre? Bilen var endnu bedre end forgængerne og kørte endnu bedre end forgængerne. Så lagde man en turbo 600 motor i. Så sagde kritikerne, jamen vi kommer da til at savne den V8, sugemotoren, som er reagerer med det samme uden turbolag og sådan noget. Kritikerne, de fleste tilfælde, synes at den var federe. Så BMW har på en eller anden måde altid lykkedes med at gøre deres
afløserne til modellerne bedre end forgængerne. De har bevaret den der M-essens. Så det han siger er, når der kommer en elektrisk M3, hvilket der formodentlig gør, så det vigtigste for dem er, at det skal stadigvæk føles som en M-model. Så de næste 50 år af M's historie bliver nok dikteret af elektriske biler. Det er rigtig spændende at se, hvordan de knækker ned. Fordi den første XM er et kæmpe Lookerman X-SUV, og den der M-Performance iX M60 deroppe er også et kæmpe lookum. Jeg har kørt i4 M50. Den kører pisse godt. Så de har altså fat i noget af det rigtige. Det bliver bare rigtig, rigtig spændende at se, hvordan en fremtidig BMW M3, som jo et eller andet sted er kernemodellen, om den vil kunne vække samme glæde som denne her skrig gule satan. Men altså ja, startede 1972 på den her, og næste model er M4 CSL deroppe, men det er de elektriske M'er, vi glæder os rigtig meget til, og det er dem, der kommer til at afgøre de næste 50 år af BMW M-divisionens historie. Men tillykke med fødselsdagen, tillykke med de første 50 år. Hvilken model vil du så køre hjem i, Henrik, hvis du kunne vælge på alle hylder, mellem alle M-modeller? Hvorfor vil du så vælge? Jeg vil gå sporenstrejs direkte herover til de små M2'er der. Så absurd tæskefede. Og jeg tager den gerne i competitionudgaven. Og gerne med manuelt gear. Og hvis du gerne vil se, hvordan den kører, så tjek linket ned i teksten, fordi sådan en var jeg faktisk i Tyskland kører for et par år siden. Men tillykke med fødselsdagen. Husk at abonnere. Husk at følge Kuffert og Kørehandsker på Instagram og på Facebook. Og tak fordi I var med til at fejre M's 50-års fødselsdag her ved Promosøen.